Hej folkens, og velkommen I dag laver jeg sådan lidt en kombinationsfilm Hvor jeg lige taler om lidt grej og sådan nogle ting Mens jeg lige sådan er ved at gøre det klar Og så, så bagefter så binder vi lige en flue det prøver vi at gøre sådan rimelig Et flow Fordi lige nu der er det tiden hvor at skumbillefiskeriet skal til at tage sin sådan begyndelse for alvor. Jeg kan se at rundt omkring, der er der begyndt at blive fanget fisk. Kysten fisker rigtig rigtig godt med det her nu her, og, og på torsdag skal jeg på, på kysten og fiske fiske skumbille der. Men jeg kan også se, at åren er begyndt for alvor, at, og, og, og kaste nogle skumfisk af sig. Så derfor så ville jeg lige kort tage en snak om, hvordan det var ledes, og hvorledes, og det grej, som jeg nu bruger til mit skumbyttefiskeri. Og det er sådan set det kunne sådan set være det samme, om jeg gik og fiske i fjorden, eller om jeg skulle i en å og fisk. Det første, det er selvfølgelig, at jeg har min flueboks fyldt med mine skumbiler. Og i den her, der har jeg faktisk øh, en hel masse forskellige. Og med en hel masse forskellige mener jeg, at jeg typisk har øh, nogle forskellige farver. Jeg har nogle grønne, nogle gule, nogle røde og nogle grå. Øh, og, øh, og det, som er fælles for alle dem, det er, at de alle sammen uden undtagelse har et øje under neden, som er i kontrast til resten af fluen. Øh, den gule og den grønne er super, super gode til, øh, og den røde også til åen. Og den røde og den grå er måske i særklasse gode til, øh, til kysten. Derudover så har jeg selvfølgelig altid et par et par til der, og et par astrid med og så har jeg nogle af de her friends easy som er et af de bedste bedste årfluer, jeg jeg kender. Jeg har også et par sådan lidt større sådan nogle natfluer til, til, hvis, man, til hvis man har fisket skumbille opstrøms indtil det er blevet helt mørkt og så skal fiske fiske nedstrøms på vej tilbage til bilen. Øhm, og, øh, og der er faktisk et mønster, som jeg også kommer til at lave som video, som vi lige har fået ind ad døren. Et af Frodins mønster, som hedder øh, Butterfly Kraken. Og den her flue her, den... Garanterer jeg for den her, den er fuldstændig eventyrlig til at fiske til at fiske i med. Jeg kommer til at lave en bindevejledning af den her også, men indtil videre så har jeg bare den her øh, butterfly, Frodin butterfly Kraken i øh, i webshoppen, øhm, og jeg skal da jeg skal da sige at jeg har der jeg har da taget et par stykker af dem og, øh, og smidt over i min boks også. Så øh, min flueboks det er sådan en rørflueboks her. Jeg har en hel masse øh, en hel masse skumbiler i nogle forskellige farver. Øhm, fordi det kan være på dagen, at så er det lige den gule, der virker, og nogle dage, så er det den røde, der virker bedst, og nogle dage, så hvis der er høj sol og sådan nogle ting der, så er det den, øh, så er det den grå, der virker bedst. Øhm, og, øh, og nogle af mine kammerater sværger meget til den chartreuse, så den, øh, den har jeg også bundet nogle stykker af i dag, øhm, øh, til den her sæson. Øhm, så, øh, så nogle forskellige fluer i, nogle forskellige, i nogle forskellige størrelser også. Typisk så har jeg den her, sådan, hvad skal man sige, standardstørrelsen, det er den, jeg bruger mest. men nummeret mindre kan også være rigtig, rigtig god. Standardstørrelsen her, den binder jeg på en størrelse 4, men meget mere om det, når vi skal snakke om, om fiskeriet. så det er det første, det er min flueboks. Min flueboks har jeg selvfølgelig med mig i en eller anden form for... Anordning. Og jeg må sige, efter jeg har prøvet den her, så er jeg blevet glad for at have en fiskevest. Så den ryger her i. Øhm, og det jeg ellers har i min fiskevest er selvfølgelig. Øhm, jeg har min forfang, og forfangen til det her skumbillefiskeri er, er ret væsentligt. Jeg fisker typisk med en 024-spids. Det gør jeg både på kysten, og den er, har jeg i fluekapperen, både på kysten og i ånden. Fotonic 024, så har jeg noget 028 med også til at fiske tilbage til bilen med en, med en lidt større flue. Så har jeg selvfølgelig min kråløse tank altid hængende her. Øhm, jeg har min retractor med en, en god kvalitet klipper. Øh, som, som kører, og så fordi jeg har været ude og fiske sidst så har jeg, så har jeg noget tørflue fedt hængende her Det får jeg ikke rigtig brug for, så det kunne jeg sådan set i princippet bare tage af Det kunne jeg gøre senere hen Derudover så har jeg i min anden store lomme her mit, mit GoPro kamera Fordi det her skummebilefiskeri er så visuelt som det er, så, så er det fedt med, med et GoPro Og oh, den sidste ting, som jeg ikke lige kan finde her, jo den står her Ups, den må vi hellere få med os det er, og jeg har faktisk lige fået et par enkelte på lager igen, efter de har været udsolgt i snart et år. Det her det er mediumstørrelsen äh, med nettet äh, men så med, äh, med med vægten og så med gummi, fordi gummi er äh, fantastisk, og det her net er altså stort nok til, at det kan sagtens rumme 5 kilo fisk. Du kan sikkert også godt presse en 6 kilo fisk hernede i. Äh, og det har en vægt op til 6 kilo, äh, som sidder her i håndtaget, og det er altså virkelig, virkelig, virkelig et, äh, et godt net. Og äh, på den her vest her, der er det jo så heldigt, at der kan jeg lige sætte det fast, og så er der styr på det. Så er der sådan set styr på min vest og mine ting og sager, og jeg synes, øh, synes faktisk, sådan en vest her, det kunne også være en lille, en lille hip pack eller en lille chest pack, afhængig af hvad man, hvad man havde lyst til. Men jeg kan godt lide vesten her, den, fordi den er, den er sgu ikke for tung, og, og tingene er lige ved hånden, øh, og uden for mange digitale og lynlås og sådan nogle ting der. Øh, og så det sidste, det er selvfølgelig hårdt, det var faktisk ikke den der, den har jeg også. Det sidste er selvfølgelig min fiskestang. Øh, fordi på den her, og øh, nu kan jeg lige så godt gøre den klar, det her det er en Scott Centric, og det her det er en 10 fods femmer, men 9 fods femmeren er altså også eventuelt god. Øh, jeg har et par 9 fods femmer også, og derfor så valgte jeg at købe den her i 10 fods. Øh, men jeg må sige, at Centricen i 9 fods femmer er måske, måske den lækreste 9 fods femmer. Jeg, øh, sådan, hvis, hvis jeg kun måtte vælge en 9 fods femmer, så skulle jeg have den, eller hvis jeg kun måtte vælge en klasse 5, så skulle det være en centric i jeg fordi den er bare eventyrligt, eventyrligt fed. På det her, jeg har købt mig et, et, et lille forskjul til det her, til sæt, og på den har jeg monteret en en kortklumpet lin. Den jeg har på her er den er, er namslinen med med en klump på 7,1 meter. Og den har faktisk, jeg har fået prøvet den lidt, men men kun på græs. Den virker meget overbevisende, så den har jeg, den har jeg monteret her på. Øhm, og, og det er sgu en fed line. Det kunne også have været en SBT'er, men jeg tror, den her vil være bedre til, til kysten også end, end SBT'erne. SBT'eren er super, super fed til åen, og måske den fedeste der er til skumbil til åen overhovedet. Øhm, men den er, den er lidt tyk i, i running linen og derfor er den ikke helt så fed til, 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 til kysten også. Så, så den her, det er den, der sidder på. Øhm, der skal jeg selvfølgelig sætte et forfang på. Og. Oh. Øhm, til det her, der tager jeg et, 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 et nylon forfang, og det er vigtigt det er et nylon, fordi øh, flugkarbon det synker. Øhm, så jeg tager et nylon forfang, det her det er et Chemco standard forfang i 9 fod, som slutter i omkring 0,28. Øhm, og, øh, og, øh, og det binder jeg simpelthen bare en perfection loop på. Jamen det bliver sådan lidt en, nu rækker vi hånden så kluder det selvfølgelig, det er klart. Nu rækker vi grad til, sådan, så vi er klar, så binder vi den sidste flue, og så tager vi, øh, og så tager vi ud til vandet på torsdag. Sådan der. Måske, måske kunne jeg godt finde på at, stoppe øh, stå op klokken, ja, klokken to i nat, og så, øh, så købe ud og fiske et par timer, inden, øh, inden, jeg skal på arbejde. Nu må vi se, hvor træt jeg bliver. Der var også landskamp i går, så det blev også sent i går. Og sådan noget. Nu, må vi, øh, nu må vi se, hvordan det var. Så en fantastisk landskamp i øvrigt. Øh. Tillykke til os. <laughs> uh, Perfektion loop, klipper af. Så monterer jeg den her på. Øhm, og så mangler jeg sådan set bare at en spids på, for at være, eller sætte en spids på, for at være fuldstændig klar. Spidsen skulle være 0, øh, ja, 0 24 eller noget i den stil. Det er jo nogle relativt store fisk, men de kan godt være sky, øh, særligt hvis man fisker om dagen. Så, øh, så øh, ikke, for, ikke for tyk spids. Sådan der. Jeg har typisk min, øh, min, min to setups her med i sådan en, sådan en taske her. Jeg har både min, min Nifos 5 og og og, øh, og så min øh, min tifods femmer øh, centric med i øh, i min i min øh, her og så har jeg sådan set øh, så har jeg sådan set fået pakket alt det grej jeg skulle bruge nu til at kunne tage afsted. så mangler vi bare lige at binde den sidste flue så er vi klar til at tage ud og fiske skubbe Og en sidste ting det er at den skjorte jeg har på her øh, det er sådan noget boksstof øh, stof fra sims og det er altså fantastisk her i sommernatten ude i Ehm øh, og rende rundt med, med det her bokstop. Øh, det, er, det er for det første meget meget øh, det find, den her den findes, sådan noget her findes i en hel masse forskellige udformninger. Øh, der findes nogle skjorter, og så findes der sådan nogle bokstop hoodies og sådan nogle ting. De er meget meget lette, meget svedtransporterende, øh, gode at have med. Øh, og så virker det Altså der er en forskel på, om man har den her på, eller man har en almindelig skjorte på, i forhold til hvor mange myg og sådan noget, der kommer på. Så, øh, så hvis man overvejer sådan noget, så er Boxed op altså, øh, altså super, super fedt. Så tager vi lige vesten af, fordi så er det sgu nemmere at binde flue. Øh, som sagt, så er den flue, vi skal binde i dag, er en skumbil. Øh, en af dem her. Og jeg har ikke lige bestemt mig til uh, præcis, hvad for en farve, jeg vil binde i nu. Uh, jeg tager lige et, uh, måske lige et kig i boksen og ser, hvad for en jeg mangler, men det bliver nok en, det bliver nok en gul eller en rød. Mm. Uh, og, uh, og så, binder vi, uh, så binder vi den, og så er vi klar parat til start til at komme ud og fiske skumbil. For det er lige om lidt. Så nu binder vi en skumbil. Okay, klar parat til start, så skal vi binde uh, den her skumbil her. Uh, jeg... Ja, uh, jeg bandt en hel masse på rør sidste år og sådan nogle ting. men jeg oplevede faktisk, at jeg havde lidt øh, en del fisk, som, som ikke rigtig blev hængende og sådan noget. Og Stefan snakkede lidt om, at han troede måske, at det var rør. Jeg er nu ikke sikker på, at det er derfor. Men, øh, men, jeg har i hvert fald fået bundet nogen på krog igen. Øh, men jeg ved sgu ikke helt, om jeg går tilbage til at binde krog. Det er i hvert fald dem, jeg har, øh, har flest af nu. Her. det første, vi starter med, det er selvfølgelig at sætte en krog i. Og det her, det er en Arix. Og så er det en Arix Light Stinger i størrelse 4. Og Light Stinger'en i størrelse 4 er perfekt til den her størrelse Beaver Tail, som er den mellemste størrelse. Den lille, den binder jeg på en 8, og den helt store binder jeg faktisk også på en 4', men ja ja. Det som er, det er, at siden sidste år, eller siden, siden sidst, der har vi faktisk i butikken fået dem her. En hel masse færdige skumkroppe. Så, så hvis ikke man har et foam cutter sæt... Så slipper kan man faktisk slippe for at skulle for at skulle, skulle sidde og skære dem her selv. Og det her det er altså vældig, vældig smart. Jeg må indrømme at at jeg har fået købt mig nogle af de her. Der findes en hel masse forskellige farver. Alle de rigtige farver: orange og gul og grøn og rød og, og så sådan en en mørkgrå her, som er, som er den er ikke sort, den er mørkgrå. Øhm, som, er, som er helt perfekt. Øhm, og der er 10 stykker i sådan en pakke for, for 45 kroner. Så, så man kan hurtigt få, øh, uden, at skulle, øh, uden at, hvad skal man sige, hvis man ikke har lyst til at købe så skumkort, og så er det klart, at det er, at, at er billigere at købe sig nogle skumplader, og så, øh, og så binde, øh, hvad skal man sige, øh, selv skære dem ud og lime dem sammen, og sådan nogle ting. Men altså, øh, man kan hurtigt lige få købt sig en pakke, øh, en pakke chartreuse, en pakke gul, og en pakke grå, og en pakke rød, eller hvad det nu måtte være, for nogle farver, man tænker er bedst til lige der, hvor man er. Øhm, og så så er man sådan set i gang, så kan man få sig. sig fyldt skumboxen og så så kører det. Øhm, ja. Øh, derudover skal man selvfølgelig bruge lidt øjne og sådan nogle ting der, ikke? også. Vi har også færdige skumbiler i i butikken, sådan så at hvis hvis det er det man har hvis det er det man har har, har lyst til at ikke at binde selv, så kan man selvfølgelig sagtens købe, købe de her færdige. Øhm, så er spørgsmålet bare hvad for en jeg skal binde nu? Jeg kigger lige i min flueboks her, hvad for en jeg mangler. Jeg tror, jeg tror faktisk, jeg skal have en. Jeg tror faktisk, jeg skal have en. Det bliver en chatrøs med gule ben, så bliver det sådan en voldsom en. Så jeg tager en chatrøsk krop her. Og det er jo relativt simpelt at kaste sig over det her. noget. Jeg tager noget dubbing. Det her det er sådan noget dubbing med en masse af sådan noget uh, i. Så det er, det er spawns dubbing her i, uh, i sådan chatrøs farve. Ja, jeg kan ikke huske, hvad præcis den hedder. Men det er en med en masse, masse og chubang og skrald i. Og det er sådan set ikke så, så, vigtigt, det her. Det er sådan set bare for lige at få dækket krogen. Så jeg laver bare sådan en helt let dubbel og så binder jeg sådan set bare oven i den igen her nedover. Det er fint nok. Det er bare for at have et, et godt og solidt underlag til vores, til vores, vores Så tager jeg min, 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 færdige, min præfabrikerede færdige skumkrop, klipper lige snippen af, Øh, og så, øh, så, måler jeg sådan, så det kommer til at passe det cirka der. Så tager jeg og kører tråden rundt om nogle gange. Det er jo en, en altså i, i sagens natur, ikke verdens vildeste, sværeste flue at lave den her. Så skal jeg bruge et par gummiben. Så tager jeg den der. En. En eller anden grund, så har den her farve her med, øh, med chartreuse og orange og fluegul, som bare er max all in på alt, hvad der hedder flue. Den har jeg altid været glad for. har brugt den meget på orange, og brugt den meget på rød, og brugt den meget på gul, og brugt den meget sammen med, også sammen med, med grå faktisk. Det jeg lige gjorde der var, at jeg tog øh, gummibenene, og så bøjede jeg dem rundt om tråden. Sådan her. Sådan så, at jeg har, dem, øh, har tråden indeni her, for så kan jeg trække den lige derop til, hvor jeg gerne vil have den til at sidde nu kan jeg se, at jeg er nødt til lige at stramme lidt ned her, fordi den sidder ikke helt fast. Vi kommer til at lime den her fast ordentligt også. Og her, når man strammer her, hvis man bruger GSP-tråd, så er det vigtigt, at man gør det forsigtigt. Fordi hvis man GSP-tråden, særligt i 50 og i 30 DN, er så, hvad skal man sige, relativt tynd, at hvis man bare sådan hiver, bare hiver alt, hvad man kan i starten, så kan man faktisk godt komme til at skære nogle af sine, nogle af sine kroppe over her. Det vil jo være ærgerligt. Sådan der. Sådan. Og skal jeg have lavet en whip finish? Den skal jeg have lavet her ind mellem benene. Så øh, så jeg holder den lige op her, så jeg kan se. Og så laver jeg bare min whip finish. De er lidt lange, de her ben, men dem kan jeg altid klippe til, så de kommer til at passe bedre. Sådan. Ja, undskyld, det var lige telefonen, der ringede. Så strammede jeg min whip finish til. Klipper jeg af. Og så skal jeg sådan set bare have, lavet, have bundet den forreste del af kroppen ned også. Det bliver heroppe et sted. Sådan. Strammer lige lidt til. Sådan. Så tager jeg to ben mere. Og gør på noget agtig samme måde som før. Lægger dem op rundt om. Op. Ben er imellem benene. Altså imellem benparet her. Sådan. Så laver jeg en whip finish der. Og så skal jeg have vendt fluen om, og så skal jeg have givet den de her øjne på undersiden, øh, som, øh, som, jeg virkelig, virkelig tror betyder rigtig, rigtig meget. Klipper vi af, og så skal vi selvfølgelig lige have klippet benene til os. Det kan vi lige gøre først. Vi kan lige vente på sådan der. Det kan man sådan set med held gøre ved at tage dem sådan her. folde dem op her. Så kan vi klippe dem nemlig lige langt. Det kan vi også bare gøre ud. Sådan der. Det der stikker fremad, det synes jeg ikke skal være helt så langt som det der stikker bagud. Sådan der. Og det samme på bagkroppen. Det der stikker fremad plejer jeg ikke at lave lige så langt som det der stikker bagud. Jeg ved ikke, om det betyder alverden. Sådan der. Så har vi sådan set et styks øh, skumbil. Så skal vi have lavet, sat øjet på. Og hvis man har noget, brugt noget dubbing, som sådan strikker lidt ud, så er det en fordel lige at klippe rent herinde. Jeg synes ikke, den stiller sådan helt skarpt. Så det er som om ting brænder en lille smule ud her. Lad os lige prøve at se, om vi kan gøre noget ved det. Det der var bedre. Sådan der. Det der var bedre. Sådan der. Ja, så kan man virkelig sådan for alvor se. Så det jeg skal have gjort nu, det er jeg skal have taget et øje i en, kontrast, en kontrastfarve til resten af fluen. Det kunne godt have været sølv eller guld i det her tilfælde. Jeg kan godt lide de her fluorescerende nogen, så jeg bruger typisk fluorescerende orange eller fluorescerende gul i 6mm og så tager jeg simpelthen sådan et her og så det er et fladt øje, det er ikke et 3D øje og det er vigtigt, det er et fladt øje fordi så kommer det ikke til at tage noget af, hvad det hedder, øh, af krogabet så skal jeg bruge noget øh, UV-lim og min UV-lygte og øh, det her er noget Pro UV i deres sådan, o, øh, det var lidt meget det der det går nok så, der. så putter jeg noget UV lim hen over her. Det var lidt meget, jeg fik brugt der. Og så putter jeg også en lille smule uv her hernede på, på den bagerste sammenbinding, altså det bagerste indbindingspunkt også, for, dernede for at sikre mig, at, at, at den her den bliver. Så tager jeg min UV-lygte, og I kan godt se, at altså de her ben her, den her, den her dubbing her, det er altså, øh, og det her øje, der er altså, øh, der er altså smæk på, øh, på fluorescensen, det kan man se på, øh, på videoen her. Så får jeg det i lys over det hele, og så sidder mit øje sådan set fast, Øhm, og som jeg, som, som jeg siger her, det her er en lidt anden kombination end alt muligt, og prøv jer frem, indtil I finder den øh, den kombination, I synes er fed. Altså, de fleste af de her gummiben øh, passer fint her på. Det er lidt et spørgsmål om at få, øh, hvad skal man sige, de farver, man synes er, ser fedest ud til, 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 til sammen til det her. Men altså, øh, så, længe, så længe man holder sig i, hvad skal man sige, sådan nogle... Øh, i sådan nogle af de lidt krasse farver, eller nogle af de sådan lidt bløde. Ja, man kan i princippet bruge det hele til det her. Det kommer så ikke så nøje præcis, hvordan og hvorledes, hvad man lige præcis binder sammen. Jeg har rigtig god held med den røde, jeg har rigtig god held med den grå, jeg har rigtig god held med den gule. Det er sådan de tre, jeg har fanget flest fisk på de senere år. Men jeg har kammerater, som sværger til den chartreuse, her, og jeg siger, at det er den eneste rigtige. Så, så ja, det er, sgu, det er sgu lidt øjnene, der ser. Men det var sådan set, det var sådan set videoen for nu som I kan se, så den her del af det, som handlede om, øh, om, øh, om, at binde selve fluen, tog jo ikke alverden tid. Og der, der har I den så, en, øh, en skumbil, klar parat til start, til at blive dyppet ud i fjorden, eller op i en eller anden nu. Tusind tak, fordi I kiggede med. Knæk og bræk, og øh, held og lykke ud ved vandet.